Jeg har spillet, hvor jeg kun må købe AK, shotgun og deagle. Og har jeg ikke råd til dem, jamen så må jeg kun løbe rundt med kniven, indtil jeg finder et bedre våben på slagmarken. Men i dag, der bliver det modbydeligt, fordi den her kommentar, åh gud, det eneste jeg må købe, det er granater. Så jeg har granater og kniv, og det er det eneste jeg må bruge, medmindre jeg finder noget bedre på slagmarken. Jeg kommer til at få ekstrem migræne af den her video, tror jeg. Kæmpe fordel på T her, fordi brandgranaten kun koster 400, så man kan købe både brandgranat og Molotov i allerførste runde, man. Kom så, kom så. Det skal gå godt, man. Det skal gå godt. Vældig bra. Okay, here we go. Lad os se. Så vi... Vores mål er selvfølgelig at få en gun. Der er gang i den hernede. Okay, lad os håbe, vi fik slidt nogen dernede. Jeg burde faktisk blive herinde. Jeg har en mate. Jeg har en mate, der kæmper. Jeg har en mate, der kæmper. Han fik ham. Tror jeg. Nej, det gjorde han ikke. Okay, det er faktisk okay det der, tror jeg. Yellow plant bomb. Det her, det kunne faktisk blive et vaskeægte play, det her. Det her, det kunne blive et vaskeægte play. Ej, nej, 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 nej. Åh! Åh! Åh, nej, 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 nej. Et vaskeægte play, det der, mand. Hvor er det sindssygt, skal vi... Der er kun én tilbage, der er kun én tilbage, der er kun én tilbage! Det er en pretty good start, det her. Så kun grenades, men jeg har altså double penetration berettas. Altså right off the bat. Vi har double penetration berettas. Molotov, flash, explosive, ja. Yeah. Let's do it. Let's do it. Okay, oh, armor. For satan, en god start, mand. Det giver lige det her. Det er en rigtig god start. Vanvittig start. Hæft, mand. Jeg er på. Jeg kan lide det. Jeg går lige ud og piker. Bum, bum, bum. Og så er vi hurtigt væk igen. Bare lige ud og skræmpe dem væk. Det er taktikken, ikke? Lige hurtigt ud og sige, hey, ved du noget? Okay, helt sikkert. Okay, vi har... Burde jeg bruge min... What the for satan sker der her? Jeg kan bare høre kranier, der går i stykker. Jeg kan faktisk knife her. Er det bedre end knife her? Fordi jeg rammer af pis. Okay, vi bliver faktisk flækket lidt op på korten, ser det ud til. Burde jeg knife her? Jeg ved, når jeg stepper ud her. Okay. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Han har en scout. Jeg er så fucked her. Hvad? Jeg er så fucked her. Han hopper ned! Nej, jeg kunne høre, at han bare lige hoppe ned. God, hvad skulle jeg gøre? Ærligt talt, mand. Jeg er fandme sat i en kattepine der. Men det er fandme et godt bud, mand. Det starter godt. Der står 1-1. Jeg ligger nummer 3. Og det er altså med nades only. Jeg elsker, at vi starter B her. For det gør altså bare, at brandgranaten er lidt billigere. Og det er episk for mig. Jeg fik faktisk ikke brugt brandgranaten i runde 2, kan det passe? Jeg fik kun brugt høj. Desværre lige et sekund for sent. Jeg smed den lige dengang han hoppede ned, og så løb man bare igennem den. Det kunne ellers være sindssygt. Så ingen nade kills endnu, men vi har fået en knife kill. Okay, vi går ikke B her, ser det ud til. Okay. Vi rusher ud igennem, ja. Havde han et våben, ham der, please? Hallo? Nej. Der er en scout lige herude. Go. Nu. Yeah. Green. Okay, de går korten. Jeg venter på dem. Og bare lad mig tage dem. Okay, mit hold stepper op big time. Jeg behøver ikke engang at knife nogen. Der må næsten være web her, eller hvad? Super. Jeg har simpelthen ikke noget våben. Hvordan kan det lade sig gøre? Jeg har ikke noget våben. De havde måske ingenting, eller hvad? Jeg tager en chance her. Ja. Værsgo, tag den. Please op den. Please op. Jeg skal ikke have den. Du tager den. Okay, super. Så vi har en sniper med her. Og det er fordi, jeg vil gerne have en sniper. Ja, han må bare gerne dø, så jeg kan tage en sniper. Okay, jeg har bomben. Det er heller ikke det smarteste i hele verden. Sådan der. Okay, så vi har en sniper med. Jeg kunne godt... Vi fik... Ja, han har en sniper om der. Og den vil jeg gerne have. Ej, ikke kom ud af døren. Jeg følger med her, for jeg... Yes! Eller nej!
Det er noget pis der. Jeg kan jo aldrig få den sniper nu. Jeg skulle have hugget ham noget mere. Wow, jeg er død her. Wow, jeg er død her. Wow, jeg er død her. Nøj, det var så tæt på. Åh, det er godt nok. It's a tough job being me right now. Altså, jeg prøver virkelig. For satan. Stadig ingen nade kills, faktisk. Jeg fik heller ikke rigtig brugt dem sidste gang, fordi jeg havde et våben. Det er perfekt. Jeg satser bare på, at der stadigvæk er nogen over ved bilen her. Jeg ved ikke, om de er for længst er døde. Nej, og så samlede jeg den her op. Okay, nu fik jeg brugt mine granater. Der er ikke nogen over ved bilen længere, men jeg fik da brugt dem. Jeg har et våben. De har en sniper, kan jeg høre. Det var nok ham, der er CT'en, vi ikke lige kunne stoppe fra at tage den, som har fået den. Hvad gør jeg her? Jeg troede, det var en Uzi, det her. Jeg troede, det var en Uzi. Jeg troede ikke, at det var en baby shotgun for Wish. Super! 3-2, vi har pengeproblemer. Den er fandme ikke god, det er den ikke. Vi har en med en scout, der... ja, og det er nærmest vores bedste bud. Det er bare at sige til ham her, hello. Tak. Det var faktisk ekstremt sødt af dig. Tak skal du have. Ja. Så nu har vi et våben. Let's get it. Det var da meget fedt, vi lige fik et våben der. Så skal vi bare se, om vi kan finde ud af at bruge det. Det kan jeg så ikke garantere. Skal vi passe på, at de ikke har... Altså, the big... Okay, der er gang i den herude. Jeg tror faktisk... den er god! Den er god, man! Vi fik ham! Okay, vi har godt nok en i røven her. Knifen frem, løb. Vi fik et nade kill. Hvor er det stort? Okay, de er fire. Det er fandme sindssygt, det der, mand! Det er sindssygt, jo! Oh my god! Hvor er det sindssygt, jo! Jesus, det var sindssygt, det der, mand! Hvad sker i det der? Vi får et våben! Først så piller vi scouten for vores teammate. Og så piller vi kraftedeme en med nade. Så piller vi en med scout. Nu har vi AWP. Vi vinder hele rundt. Var det et ace? Ej, helt seriøst, var det et ace? Ej, hvis det der, det var et ace. Det tror jeg fandme, det var. Var det et ace? Prøv at jeg fik en med nade. Så løb jeg videre. Så tog jeg en med scout. To med scout. Og så tog jeg to med AWP. Ej, det ved jeg ikke. Og jeg vil ikke lige stoppe recordingen, fordi det går bare så godt, det er oppe og kører og sådan noget. Jeg er fandme i tvivl, om det var et ace, det der. Var det det? Det var i hvert fald 4. Men jeg ved fandme ikke, om det var det. Kæft, det var sygt, det der, mand. Det var nade, og så det var 2 med scout, men jeg ved ikke. Okay. Hvor det er det et dumt sted at blive fanget. Okay, så der er stadigvæk en ude i midten, kunne jeg se. Der er en her. Men der er også en nede i dark, så jeg er sådan lidt bekymret for at kigge her for meget, fordi der er også en, der er nede i dark. Han flasher ud nu. Eller smoker ud. Wow, det går nok presset omgang for mig, det her. Hvordan vil jeg nades? Jeg har ikke brugt min nades. Okay. Jeg er lidt i tvivl om, hvor fanden jeg skal kigge hen. Han får double kill der, det er super. Hvor... Der er 2 tilbage, vi er 2. Han får en til derovre. Sindssygt. Ja. Og den sidste er derovre. Nej, han har autosniper. Sekunder. Jeg er faktisk lidt småtravlt her. I don't think so, man. Stadigvæk on point med snipesene. Jeg ligger nummer 2 lige nu. Nummer 2, og jeg har altså kun købt granater. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men det er sådan, vi ruller lige pt. Jeg tør fandme ikke løbe B, man, hvis de kommer i tunnelen. Jeg skal ikke af med den her AWP. Lige snart vi bliver nødt til at smide AWP, eller vi dør med AWP'en, så er vi tilbage til kun granater og knive. Og det er en easy situation, hvis vi gerne vil vinde. Okay. Er det en scout, du har? Jeg tror ikke, du skal lade Big Boy komme til her med den rigtige... Ja, det er et rush, det her. Det er et værst ikke, det rush. Jeg troede faktisk, det var en brandgranat. Havde jeg seriøst ikke nogen brandgranat? Hvorfor havde jeg ikke en brandgranat med? Okay.
Okay. Ej, hvor er bomben? Nå, han blander B! Okay, det kan faktisk godt blive... Nej, den sidste er oppe ved Dumbledore, eller hvad? Det kan godt blive lidt kaotisk, jeg skal op og forsvare dig heroppe. Jeg tror, han... Det er min mate, jeg kan høre, der kommer venstre her. Kommer han så langt, den sidste? Eller hvad? Ja, det, ja, lige præcis, det gør han. Og så er der bare... Jesus Christ, noget musik, der lige kommer på her, mand. Altså, det går ret sindssygt, det her. Jeg ligger nummer 2. Vi har fået et ace, tror jeg. Og det er kun Nate. Jeg forstår ikke, hvordan det kan gå så godt her. Det her, vi har også været på en bølge, vil jeg sige, fordi at... okay, jeg har Molotov med den her gang. Godt. Altså, vi har godt nok ikke haft mange runder, hvor vi har tvunget. Vi starter også rigtig godt ud med kniven, ikke? Og så sætter vi ligesom tonen. Ray, jeg tror faktisk, jeg bruger min. Jeg skal bare sørge for at have dem brugt. Wow, det er noget pis, det her. Men så alligevel. Jeg har bomben. Jeg trækker mig. De har en autosniper igen nu. Ja. Jeg har ingen idé om, hvor mit hold døde. Altså om de sådan er ude her og så videre. Jeg har ingen idé. Okay, jeg har en ude på lang. Som kæmper, eller hvad? Ja, han døde der på lang. Til autosniper. Uden scope. Okay. Så en autosniper, der lige no-scoper min mate. Jeg har bomben faktisk. Jeg burde gå B. He's going B. Nå, han går B. Altså, jeg skulle være gået B. Tænker jeg umiddelbart. Men det skulle godt være, han går B. Ja. Ja, det gjorde han. Så han var sådan lidt, åh nej, her står jeg og kæmper helt vildt på A, imens han bare ninja'er den på B. Men det der så i virkeligheden skete, det var, at jeg faktisk kom hen til ham. Ja, der var han. What? Hvornår har jeg samlet den der op? Jeg har også en deagle. Kort måske? Det var ulækkert, det der, mand. Det var fandme ulækkert, det der, mand. Igennem iskoldt. Det var lidt skidt, jeg missede den første, men kæft, det var iskoldt, det andet der. Lige igennem kassen. Ej, det er sindssygt, det her. Er det her challenge game? Jeg kan ikke mærke det, fordi at jeg er bare on top of the world, mand. Det er ikke engang svært. Kør bare. Famous last words. Okay, så vi fører 6-3. Vi har fået masser af runder her. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Men altså, scope det eller ej, jeg rammer. Ja, det er et vaskægte rush, der kommer her. Åh, det var godt, min mate han tog ham, for jeg ramte absolut ikke. Men bomben er altså herude, boys. Bare lige, så I ved det. Bomben, den er her. Ja, okay. Okay. Back to square one. Back to basics. Status quo her. Nu er det kun Nate igen. Okay, men vi skulle gerne have... Jeg håber, mit hold har så mange penge. Det har de simpelthen ikke. De ruller scouts, de ruller pistoler. De ruller, hvad fanden det der er for en splatpistol. Ja. Det er åbenbart kun mig, det sådan er gået godt for her det sidste. At jeg har bare haft AVP hver runde. Men det er nok, jeg har selvfølgelig også overlevet. Det er der mange af dem, der ikke er. Faktisk, de fleste af dem er ikke overlevet. Er det her et rush igen? Det kunne det faktisk godt være. Ja, så kan jeg ikke mere. Nu kan jeg ikke mere. Jeg har brugt min nades. Jeg kan ikke mere nu. Wow, er det B? Det var fandme hurtigt. Jeg er slet ikke derovre. Nu kommer de her fra A. Og jeg kan ikke gøre noget ved det. Okay, der er gang i den. Hvis jeg skal til at løbe ud midt på B med en kniv, så dør jeg jo. Er der ikke et våben her, please? Jeg bliver bare nødt til at gå hurtigt ud for at se, om jeg kan få et våben. Våben. Der er en pistol der, eller hvad? Nej, det er et magasin. Ej, der må være et eller andet, der er død her.
Hvor er det sindssygt, man. Kan vi få en ærhorn? Og nu er vi tilbage. Så er vi lige hurtigt tilbage. Jeg har simpelthen en autosniper. Og nu kører det bare igen. 7-4. Pretty. Det hedder mig med nuts, det spil her. Jeg ligger faktisk nummer 1 nu. Sindssygt. Jeg tror bare, jeg går ud og prøver, som jeg kan holde langt. De går alle sammen B. Det er fint, det er fint. Jeg kan prøve, som jeg kan nå at... Ja, der var en, der løb i graven også. Det så jeg. Der var en, der løb i graven. Jeg så, der var en i graven. Men det er fint nok det her, for så er de sådan lidt... A, B, hvad sker der? Uanset hvad fanden de tror, der sker, så bliver de i hvert fald fuldstændig raped herude på lang. Og de har også fået en derover. Men nu er spørgsmålet jo, fordi nu er de også splittet. Fordi nu er de sådan lidt, er det A, er det B, hvad sker der? Okay, og jeg må hellere komme hen og forsvare nu. Hvis de skulle tabe derover. Der er kun en tilbage, jeg kan ikke se, hvordan vi skulle tabe den her. Wow. Og der dør han. Og pretty legit. Wow, vores holdkammerat får sgu lige nogle stykker der. Op og lige op på førstepladsen. Jeg brugte ikke engang en granat den her gang. Sindssygt. No grenade used. Okay, jeg har 16k. Men jeg vil ikke af mig autosniperen, for så kan jeg jo ikke selv, så har jeg jo ikke selv våben. Jeg må kun købe granater. Okay, så hvis jeg dør, så tror jeg bare, jeg køber 2 AK's og en sniper til mit hold, hvis jeg dør nu. Jeg ved, om de er nået forbi. Kan de godt nå forbi? Det kommer vel lidt an på, hvor jeg spawner. Okay. Wow. Wow, da de... jeg kan slet ikke lige koncentrere mig. Okay, jeg er bange for, at vi bliver knippet bagfra her. Altså, ærligt talt. Ja. Jeg er lidt en spokhorn, hvad det angår. Jeg kunne faktisk godt forestille mig, der kom... Jeg ved slet ikke. Jeg kunne godt forestille mig, der kom en til. Nå, han var oppe på site. Kan jeg se på kortet? Okay, vi har ikke flere bagfra, for der er en mate, der lige har været der. Hvor langt er han henne, ham der? Kan han være helt derop? Ja, han kan ikke være helt derop, kan han det? Jeg er død. Skifter til knive og hopper, ligesom han viser sig. Det er også uheldigt. Jeg har stået og peaked i 5 sekunder og bare sådan lidt. Er der nogen her? Er der nogen her? Er der nogen her? Nej, det er der ikke. Jo, det var der, og så bliver jeg bare plukket. Men det er ret, ret godt sted, det her. Ja. Okay, så jeg tror, jeg køber AK sniper nu. Så hurtigt jeg overhovedet kan, for at se, om jeg kan nå at feed mit team. Okay, det var overhovedet ikke efter planen, det der. Jeg er en kage. Jamen, ej, glem det. De har allerede købt. Jeg har lige købt for 10k her, der bare ligger på jorden, og der er ingen, der kommer til at tage det. Jeg stod heller ikke i nærheden af dem. Det gør det altså også lidt svært. Guys, der er frit valg på alle hylder. Okay, så... Jeg kan lige så godt bruge de penge her til et eller andet. Skal vi, Jeg havde fandme på fornemmelsen, det var et rush, det der. Det kunne altså godt være et rush, det der. Jeg tror faktisk, de ville have rushet. Jeg tror ærligt talt, det var et rush, det der. Men min Molotov, den ligesom holdt dem væk. Okay. Jeg tror faktisk, det ville have været et rush dobbelt også det der, men jeg fik lige skubbet dem tilbage. Ja, nu er jeg så på den. Jeg har ikke flere granater. Jeg kan ikke gøre noget her. Ja, der er en dernede. Der er en ned. Øj, det havde været så psykopat sneaky. Jeg så nemlig, at han kiggede efter ham på korten. Hvis han bare lige havde brugt lidt længere tid på at skyde ham, så havde jeg fandme knifet ham bagfra. Okay, guys, her. Tag den. Wow, fordi jeg købte Kevlar, så har jeg faktisk ikke råd til nogle granater. Og Kevlar må jeg jo altid købe. Den er altid godtaget, uanset hvilken våben challenge vi kører. Der var godt nok en, der tog min sniper, ikke også? Jo, godt. Og så er planen egentlig bare, at vi følger ham. Jeg har simpelthen ikke... Wow, det var godt nok tidligt, du valgte at spille træskoene. Okay. Lad os se her. Wow, de kommer fandme op på korten her allerede. Det er noget pis, det her. Jeg skal passe meget på her. Jeg tror fandme, de er på korten. Man kan ikke se korten derfor.
Fik jeg ham? Ja, det gjorde jeg. Det troede jeg virkelig ikke, jeg gjorde. Men det var ham fra korten. Jeg ved ikke, hvor fanden jeg skal kigge hen. Overhovedet. Der kom Nate. Okay. Og min mate døde til sniper. Jeg er alene. Jeg kommer til at dø. Det her våben, det... Nå, de beskytter bomben selvfølgelig her i hjemme dobbelt også. Fordi bomben ligger her, den beskytter de. Ja. Okay, kunne der så... Jeg skulle faktisk lige til at tjekke bag døren, fordi jeg tænker, at de nok bare står campet derude. Den var hård, den der. Men 9-6, jeg ligger nummer 2. Nu er vi så tilbage til udgangspunktet, som bliver rigtig lort. Fordi at nu er vi på CT-siden. Jeg må kun købe granater. Brandgranater er nu dyrere. De koster 600. Er det så den eller eksplosiv? Jeg tror faktisk, jeg ruller en brandgranat her. Jeg kan godt lide dem. Så brandgranater er dyre nu. Den er hård nu. Jeg tænker faktisk B, fordi at der, hvis de kommer ud B, så kan jeg jo knife dem. Okay, jeg er alene, så kan jeg ikke gøre noget. Hvis jeg er alene, kan jeg ikke gøre noget. Det er kort. Jeg tror måske godt, det kunne noget af det der. Det håber jeg. Jeg er ret sikker på, at de gik kort. Ja, de er kort. Kæft, det kunne være sygt, den lige landt i hovedet af dem. Jeg har helt lyst til. Kan man ikke gå ind og se replay eller sådan et eller andet? Nej, de kom vist ikke helt ind på korten. Ja, det er noget rigtig skidt, det her. Jeg kan ikke... Jeg skal have et våben her. Ja, tak. Jeg tror ikke, jeg skal gå efter headshots her. Jeg tror simpelthen, de er slidt. Okay. Ingen assist, så du ud til. Jeg tror ikke, jeg fik en eneste assist. Okay. Jeg køber i hvert fald armor, og så de nades der, som jeg må købe. Så, okay. Vi tager den første runde. Det er kæmpestort. Det kunne faktisk... Det der, det kunne godt betyde vind eller tab, det der. At vi simpelthen lige nubber den første runde her. Det gør mig orange. Lidt... Top. Orange drop. Er det mig, der er orange? Nej, det er det ikke. Så vi kan forsvare os selv nu. Vi har en deagle. Jeg tænker, at vi tvinger dem til at løbe igennem den her. Hvis de har tænkt sig at komme her. Det gør de ikke. Okay, og de er overhovedet ikke her. De er... Jo, de var sgu i dark. De var fandme i dark. Eller hvad? Eller var der kun én i dark? Der skete et eller andet dark. Ingen assist dog. Hvad? Jeg er helt... Wow, okay. Jeg var forvirret. Men der er i hvert fald én på A nu. Sikkert to. Og vi har simpelthen ingen. Vi er alle sammen i liv. Vi er alle sammen i liv. Og de løber bare op på A og bare planter. Hvor er det sindssygt. Hvor er det sindssygt, at alle er i live. Og så løber de bare op på A og bare planter. Vi løb simpelthen alle sammen rundt bare og huntede dem. Og så løb de bare op på A og bare sådan. Ja, den planter jeg bare lige. Jamen det gør jeg bare. Ja, ja. Sindssygt. Det er vildt. Det er vildt game det her. Vild game. Jeg har kun fået én med nade egentlig. Det er jo, det er sådan lidt skræmmende. Jeg havde faktisk tænkt, jeg troede faktisk, at det her, det ville være sådan en game. Altså, jeg har faktisk fået lige så mange med kniv, som jeg har fået med nade. Kan det passe? Jeg knifede ind i allerførste runde, hvilket var helt sindssygt. Jeg troede faktisk, det ville være sådan en game, hvor jeg ville få en 5 nade kills eller sådan noget, fordi der var så meget fokus på det, men... Men vi havde også bare et godt run, hvor at vi bare brugte AWP i lang tid og slet ikke sådan... Altså, var afhængige af granaterne. Jeg tænker altså, wow, vi har simpelthen en, der er gået op igennem dark. Okay. Så de er ikke dark igen. Men når de er dark, så er mine granater gro. Jeg tænker bare, at jeg går B hele tiden, fordi at mine granater, de har vel bedst af at blive brugt derinde i tunnelen. Wow! Så bruger jeg så lang tid på at flække ham, der den første, ikke også? Okay, du kan godt lige have givet mig den der. Jeg brugte så lang tid på at ramme ham, da den første, så skifter jeg lige til deagle. Wum, vender mig om, headshot. Vi flækker jo dem her for sindssygt. Hvad er det der? Ja tak. Ja tak. Selvom det er gået godt med scouten her, det her game her, så...
Så siger jeg altså ikke lige nej. Vi burde faktisk bare have blevet og beskyttet den bombe der. Men det er som om vi bare høvler igennem dem lige nu, så vi er pisse ligeglade. Det her, det er bare et, hvad skal jeg ikke, det sats. Som ikke gik særlig godt. Men det var et sats. Og der var... det var jeg ikke med. Okay. Så vi har en Colt nu. Vi har masser af Kevlar. Vi køber bare granaterne igen. 12-6. Altså er det her bare en slags victory lap? De har slet ikke haft noget at komme efter. Men det her, det bliver runden, hvor de får købt en masse våben og måske laver en eller anden form for comeback. Den der synes jeg faktisk er rigtig fed. Lad os se, om vi kan øjne, hvad de har gang i her. Prøv at tænke at holde shorten med den her. Au. Jeg gad jo godt have haft en AWP her i stedet for. Nej, så er det kraftedeme nu, de kommer B, er det ikke også? Ej, okay. Det var ikke meningen. Nej, det er stadigvæk ikke B. Det er aldrig B. Der er en, der dræbte sig selv. Super. Yeah, de bider da lidt fra sig den her gang i det mindste. Men stadigvæk ikke noget at prale af. Autosniper. Not gonna lie, altså 12-8. Det er alt kan ske. De har lige fået sådan lidt momentum der. Åh, det er godkendt det der lige headshot. Wow, okay. Han havde altså kun Deagle. Sutter lidt. De har fået lidt momentum deres vej. Det må man bare sige. Jeg bliver ved med at bruge mine granater i B. De kommer aldrig B, men på et eller andet tidspunkt. Nu har jeg gjort det så meget, nu bliver jeg bare ved. Fordi at... Prøv at se der. På et eller andet... Okay. Den her gang, der kom de rent faktisk B, men de gik ikke ind. Og så alligevel, det kunne jo være, at han var steppet ind, men havde fået noget damage i mine granater, og så moonwalkede ud igen. Hvis de vinder den her også... Altså, I kan også se, pengene begynder at knive lidt for mit hold. Hvis de får noget momentum, mere momentum, end de allerede har. Wow, det der, det er fandme... Øj, kæmpe, okay, okay. Så 2-2. 2 mod 2, hvor har vi den anden? Nå, han er simpelthen oppe i deres spawn. Super. Han er bare aggressiv. Så vi har en i vores spawn, vi har en i deres spawn. Så hyggeligt. Hvordan har du ikke fundet et bedre våben, når du har været hele mappet rundt? Det forstår jeg simpelthen ikke. Så vi... Den er vigtig, den runde her. Fordi de begynder virkelig at have nogle monies. Så medmindre vinder den her runde, kommer altså lidt med på pengene igen. Han fik en med sniper der. And there we go! There we go! Så vinder vi den her runde. Jeg skal dog stadigvæk... Altså, jeg har ikke noget våben igen nu. Jeg kører granater igen. Men mine mates har våben, og det betyder, at jeg kan leeche. Jeg kan bare vente på de dør, og så kan jeg hapse deres våben. Men den er tæt, den her. Kom, Mathis, kom. Var der en til? Det vidste jeg slet ikke, der var. Jeg vidste ikke, der var en til. Her sidder jeg bare... Det er godt, jeg ikke er pro-CS-kommentator. Bare sådan... Og der vandt de så bomben. Der døde den sidste, og så... Ja. Okay. Men igen... 13-8. Vi skal bare lukke den her. Det har været så godt et game. Jeg har bare været så ærgerlig over at tabe den, fordi det har virkelig været et godt game. Prøv lige vent. Okay, det gjorde jeg lidt for hurtigt. Jeg skulle have kastet den derover. Det værste er bare, når man kører de her ting, folk de tror altid, at jeg bare kommer til sådan at smide den, og selvfølgelig selv går hen og samler den op, men det er jo ikke lige tilfældet. Jeg går jo ikke hen og samler den op igen. Så folk de lader den tit bare ligge. Jeg kom til at købe lokkegranat i stedet for. Okay, super. Lokkegranat! Hov. Super. Jeg har en flash. Jeg har bogstaveligt talt en flash. Det er... Wow. Det var det sygt. Jeg troede, jeg skulle tage en knife ham. Hvilket så bare betyder, at han shottede mig i hovedet, men så kom min mate lige bagfra, hvilket gør, at jeg har en shotgun. Og en shotgun i dark, det er eddermame med en farlig omgang. De er her jo slet ikke. Hvad er der? 2 tilbage. Så det er lang. Det er noget helt andet. Det er lang. It is long. Alalalala. Long, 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 long. Og hvis jeg møder en her, så er shotgunen altså ikke god på den afstand. Skal vi bare håbe på, at jeg kan komme bag ved dem her? Jeg rusher bare. Jeg rusher. For satan, mand. Men vil det sige, at han står stadigvæk bare i spawn? Han står i spawn med en autosniper. Er det der, vi er? Han står i sit eget spawn med en autosniper. Jeg kunne selvfølgelig også lade være med at rush, men... Hvor skal der her? Kort. Han har kun en pistol. Det er stort.
Så er der en autosniper tilbage, og han står i spawns. Ja, så det kan godt være, han er begyndt at bevæge sig igennem double boss. Han har 18 sekunder, here we go. 15 sekunder igen, og der dør han op på korten. Det er et win, det her. Det er et klokkeklart win. Det er så lækkert, mand. Det er så lækkert. Skal jeg lige spoil noget her? Den har taget lang tid at lave den video her. Faktisk dobbelt så lang tid, som den skulle tage at lave. Fordi jeg spillede et spil, og der vil jeg gerne være ærlig med jer. Jeg plejer aldrig at gøre det, fordi jeg plejer bare op til, og så kører det bare. Men jeg spillede et spil før det her, og det gik så ringen. Altså, det var sindssygt. Jeg tror, vi bagede sådan 8-1 eller sådan noget. Det gik helt ringen. Så jeg er bare glad for, at det her, det går godt. Den her må jeg ikke bruge. Okay, så jeg ved, der er nogen herude i B. Jeg håber, jeg har ramt nogen af dem med en kniv. Åh gud. Var det ikke en T, der kom der? Jeg tror altså, det var en T, der kom bag ved mig der. Eller var det en mate? Eller var det en T, der kom ind? Jeg så ind i dørene. Det var det. De kom. Nej! Jeg troede, det var bagfra. Er det one shot, når det er bagfra, ikke også? Men det var bare ikke helt bagfra. Men det der, det var episk. Det var psyko-episk, det der, mand. Det var psyko-episk. Kæft, det var vildt, det der, mand. Okay. Den her gang, nej. Hvis han står i spawn igen, jeg går ikke op til ham. Det gør han ikke, han er ude på lang med auto. Ja. Jeg skal bare skynde mig og lukke afstanden her. Lige nok, det er bare at lukke afstanden. Det er godt spillet, faktisk. Jeg troede, han ville have svært med at ramme mig så tæt på, især når jeg også rammer ham, og hans sigtekorn burde ryste ud over hele skærmen. Den er farlig, den her. Hvad så? Godt spillet. Han dukker sig lige. Popper op igen. Flækker ham. Altså, den er ikke vundet endnu. Jeg køber faktisk ikke noget til min mate her, for jeg vil gerne have Kevlar, og jeg vil gerne have alle granaterne. Og mit hold, altså, det ser slidt ud med våben. Og igen mig, jeg har kun kniv, så vi kan nemt tabe den her runde også. Jeg prøver at gemme mine granater lidt den her gang, tænker jeg. Måske, jeg ved. Det er noget. Wow, han blev ramt af mine granater, og han blev ramt med 2 skade. Jeg ville gemme mine granater, men så blev vi rushed. Super. Vigtig runde. Du har 15 HP tilbage. Det er en one-on-one situation. Han er til højre. Han er lige herude til højre. Højre, der. Satan. Kan I se, hvordan momentum svinger nu? Og det er en pengeting. Det er skidt. Jeg tror, jeg fodrer ikke nogen holdkammerater endnu. Jeg køber Kevlar, jeg køber mine granater, og så må vi se næste runde, om jeg fodrer nogen, for igen, prøv at se, hvor skrabet det er. Det må være en eco, eller en halv eco, jeg ved ikke, hvad han laver. Eller... Jeg er vist ikke i en position, hvor jeg sådan kan sige, hvad er det, du laver? Jeg render selv rundt med kniv og granater, jeg tror ikke, jeg kan brokke mig over nogen. Okay, det er fint nok, det der. Pas på, du ikke dør den her gang. Satans. Ja. Og så den gang, jeg så... vil dække ham med granater og sådan noget, så rusher de selvfølgelig ikke B. Men han fik en derude. Og han har forhåbentlig... en T, der kun havde pistol, eller hvad? Okay, de har altså også pengeproblemer, nogle af dem. Men hvis de render rundt og køber autosniper hver runde, så er det altså også en dyr omgang. Ej, det er vigtigt. Prøv at se her. 3 mod 2. Hvis vi vinder den her, så er det en garanteret uafgjort i hvert fald. Som minimum. Bumpen er kort. Eller hvad? Autosniper igen. Wow. Det her autosniper mania, de har gang. Der er kun 80. Jeg er nødt til at lade. 80 skud. Nå, det var en lokkegranat. Jeg har ikke defusal. Nå, men den er god. Der clutcher jeg den, altså. Der clutcher jeg den for uafgjorten. Jeg får ikke engang brugt mine nades. Og syg, når vi lige løber ind i en autosniper der. Så det vil sige, den sidste runde muligvis, der ruller vi altså autosniper nu. Den her vil vi blive fodret. Vi skal bare lade købe de sidste granater. Ja. Jeg tror sgu, en ting vi slet ikke har gjort det spil her, fordi at vi altid bare ruller kniv og granater, det er at holde korten, og det er faktisk en af mine favoritting på Dust. Det er at holde korten.
Jeg plejer normalt at gøre det med en AWP, så jeg ved ikke lige hvordan. Men jeg elsker at stå her, og så bare lige poppe den første eller den anden, der kommer løbende. Men nu er det sådan en autosniper, så... Ah, okay, og vi har en mate, der står i vejen. Wow. Gæt hvem, der kommer B den her gang. Gæt hvem, der så kommer B, mand! Gæt hvem, der så kommer B den her gang! What? Min mate, han løber i dark, men han har folk bag ved sig. Min mate løber i dark, men har folk bag ved sig. Jeg havde seriøst en mate, der løb ind i dark. Jeg sværger. Jeg er så ret sikker på, at vi havde en, der løb i dark. Det er selvfølgelig værd, han skulle lade. Ej. And there we go, ladies and gentlemen. Jeg håber selvfølgelig, I vil like the shite ud af den her video. Kæmpe fornøjelse. Kun granater. I did it. Og jeg synes faktisk, jeg gjorde det ganske hederligt. Hvad sagde scorebordet egentlig? Kan jeg se det her? Altså, jeg skal bare lige se, om vi sådan... Okay, jeg kan bare slet ikke få lov til at se noget som helst. Jeg kan bare godt vide, hvordan jeg sådan placerede mig. Hallo? Pointtavle. Sejr. Jeg kan ikke få lov til at se pointtavle. Nå, anyways. Tak fordi I så den her video. Jeg håber, I vil like den. Følg kanalen. Kæmpe fornøjelse at spille for jer. Jeg synes virkelig, virkelig, det gik godt.